It is winter raging outside, all the colors turning white. I'm suffering from a feeling that everything's not right, 'cause my world's falling to shadows and I'm going through the night. Seems like nothing in the sight, but I'm gonna find the light, 'cause I know where I'm going and there is no sacrifice. And I see it in my eyes, if I fall then I will rise, if I fall then I will rise. And the road full of snow is crunching under my feet, and the world still keeps turning and turning. Vi tager i Slåsøjs, eller drikker i Slåsøjs hedder det. Vi er lige i, vi skal i Bilka. Hvad er det lige så godt? Må jeg se det godt? Hvad er der står på den? Nej. Der er også en gule. Ja, der er mange. Hollywood har fundet, fundet den her sommerfugl, og Hollywood er helt forelsket i vandmelonkjolen, nå? Så, dem har vi fundet indtil videre. Jeg fik fundet nogle rigtig søde kjoler og nogle top, sommertoppe og en masse leggings med blonder. Og flere leggings og en masse søde t-shirts. Rigtig sødt. Ikke Susie? Jo, Susie. Eller Nudie. Ej, hvilke skæft du har fundet, der skal virkelig sød. Der ser fint. Åbner. Ja, og så fik jeg også lige et par rigtig søde underbukser. Og hvad var det mere, jeg heller ikke fik vist jer? Jo, så fandt jeg også en super sød cardigan til Holly. Så ja, jeg har fundet rigtig meget til Holly i dag. Ja? Jeg kommer nu. Og min pisk. Og du var her, du havde fundet den. Den her. Der. Ja, den er også virkelig fin. Den må du godt få, skat. Kigger du dig i spejlet? Mm. Er det Billy? Har du fået poser, Billy? Jeg gider ikke have mere donut. Hvorfor du ikke have mere donut, Aske? Der spiser jeg den. Okay, det er godt, skat. Og jeg har fået poser af Billy. Og fint. Skal jeg holde den? Det var så lidt. Så er vi kommet hjem til min søster, Christina. Wow!